til dig. Hej. Skal vi gøre det? Ja, goddag, du taler med Kurt Clausen. Jeg ringer fra Lotto. Vi ringer for at fortælle dem, at de er den heldige vinder af Klasselotteriet. Og de kan gå ind på klasselotteriet.dk og finde ud af, at deres navn står øverst oppe i toppen. Der skulle meget gerne stå Kurt Clausen, og hvis ikke, så har vi sendt dem en mail til deres mailadresse. Ja, og vi takker, fordi de var med at spille. Ha' en god dag. Ja, det gør jeg. Ja, goddag, du taler med Dan Jakobsen fra Fætter BR. Vi ringer for at fortælle dem, at de er vinder af et gavekort af 5.000 kroner, som de nu kan bruge til deres børnebørn, eller hvad de ellers har af børnene hos dem. Jeg håber, de kan blive glade for vores gode tilbud. De skal bare gå ned. Dan Jakobsen fra Fætter BR, de skal gå ned i den nærmeste Fætter BR-forretning, for så tager de deres sygesikringskort med og fortæller bare, at de er den heldige vinder af den hemmelige pakke, som vi har sendt ud til mange mennesker, som handler i Fætter BR. Jeg handler ikke i Fætter BR. Jeg har heller ikke børnebørn. Nå, jamen så kan de jo bare bruge penge eller det de her gavekort ind i Fætter BR til noget andet, hvis det er det, de har lyst til. Det lyder lidt mærkeligt det her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det handler om. Nej, men vi er bare opstået i vores computer, at det var dem, som var den heldige vinder, og så ringer vi bare nummeret op for at finde ud af, jamen, så må vi jo høre os ad, om de er børnebørn eller ej, det er jo lige meget. Og vi kan fortælle, at inde i Fætter BR kan man jo også vælge at få nogle frække ting, jo, fordi, eller det kan man jo så sige, det er jo ikke frække ting, men det er jo små babyer med uden ble på. Ja, så stopper vi, hvis de er her, hva'? Åh, men altså, den er jo god nok. De skal blot gå ned i den nærmeste Fætter BR og sige, at de er den heldige vinder af den hemmelige pakke, og så får de udleveret en lille papirlap, hvor de kan gå ind og handle for 5.000 kroner. Ved du hvad, jeg tror, du er lidt skør. Det kan sgu godt være, men nu har vi altså observeret deres fru i vores register, i vores computerdatabase. Så den ringer automatisk til nummeret op. Har de nogle frække sataner på linjen? Taler med Mogens Jørgensen fra loftdolly.com. Hvorfra? Loftdolly.com. Okay. Jeg kan se, at du har været med i sådan en undersøgelse inde på internettet. Okay. Og så kan jeg se, at du har vundet i vores konkurrence. Okay. Du har vundet sådan en loftdolly. Og så tænker jeg på, om du vil have den i brugen, eller om den skal sendes i hvid. Det er altså ikke noget, jeg har været med i, det der. Det er ikke noget, du har været med i? Nej. Nå, men jeg kan bare se, at den er registreret på din IP-adresse, nemlig. Okay. Og hvad hedder den så? Jamen, den hedder... lige to sekunder. Den hedder... Træskler 5 Strå. Nej, det tror jeg ikke, det er rigtigt. Nej, okay. Jamen, så må det være en fejl. Ja, det er da ikke vores noget system. Det er da ked af at høre. Ja, det er godt. Du må ikke være interesseret i et af vores tilbud. Nej. Nej, okay. Jamen, så undskylder jeg ulejligheden. Ja, det er i orden. Godt, hej hej. Hej. Taler med Lasse Jakob nu fra Rygershoppen i Nykker. Jeg kan egentlig ikke forstå, hvorfor jeg ikke har fået besøg. Jeg er rigtig, rigtig længe. Jeg tænkte, jeg kunne da godt byde på en lille ryger og lidt sjov potjej til, hvis det var, I kunne tænke jer at komme ud og høre lidt om. Så I er meget velkomne. Turn it back into the light. Selvfølgelig i Nykker. I kommer
kommer bare, så skal jeg nok så for at fyre op. Hej. Ja. Er det dronning Margrethe? Ja. Okay, hvad laver du? Fuck dig. Hvad? Telefon. Goddag, er det Edith Jørgensen? Nej, det er Kirsten. Goddag, Kirsten. Goddag. Vi ringer fra en Skype-linje af mig og så min kammerat. Ja. Fordi vi tænkte, om vi måske kunne ringe og underholde nogle ensomme gamle mennesker. Okay. Og så var vi inde og søge ind på nettet, og så fandt vi jer. Jeg tror ikke rigtigt, at det... Det er målgruppen her. Der står der ellers gamle sværen. Ja, det er rigtigt nok. Vi er begge to pensionister. Ja. Men vi har de taler, vi skal bruge i hele den her sæson. I har både haler og taler og hvad? Ikke haler, vi har taler. Undskyld dig mange gange, vi er lidt døve og lidt senile en gang imellem. Som vi skal. Hvad siger du? Vi er lidt døve, nogle af os her på det, sidder ved siden af, og vi kan ikke så godt høre, så det er derfor, vi prøver at forstå, hvad de siger. Ja, ja. Det er godt nok. Det håber vi ikke jo, gør så meget. Så vil vi jo bare høre, om I vil tale med os. Nej, det er jo det, vi siger, at vi har ikke behov for nogen i vores sæson, den er planlagt. Så I har slet ikke behov for nogen at tale med? Nej. Nej. Ikke i det her i hvert fald. Nå, det er vi da ked af at høre. Ja! Hvad skal vi gøre med det? Men I må have det godt, og jeg håber, I finder nogle projekter, hvor I kan komme ud og tale. Jamen jo! Eller underholde. Jamen, vi ringer bestemt ikke for at underholde, vi ringer bare for at tale med nogle ensomme. Ja. Det er ikke sådan noget. Åh, her. Så skal I ringe til ensomme gamle sværen i København. Ja, I måske ikke ensomme over i Fredericia, eller hvad? Nej, det er ikke sådan. Hvorfor kalder I jer så ensomme gamle sværen? Det er fordi, vi har faktisk haft det navn længe før det andet ensomme gamle sværen. Det vil sige, det var inden, der var I ensomme, og så nu er I ikke ensomme længere? Nej, nu er vi ikke ensomme længere. Nej. Jamen, det er så ikke falsk varebetegnelse, så bliver ved med at kalde sig... Nej, det er det simpelthen ikke. Nej, okay. Jamen, nu sidder jeg jo faktisk her og er lidt ensom. Ja, men ved du hvad, jeg bliver nødt til at... Og så skiller du mig ud, fordi jeg ringer til dig. Det synes jeg da, det er ret ubehageligt. Nej, jeg skiller ikke ud. Jeg du siger, at du ikke vil snakke med mig, og du har nok taler. Ja, altså... Det er da også det samme som at afvise mig. Nej, det er det ikke. Nå. Det er det ikke. Men jeg sidder lige midt i at spise en god middag med min familie. Så. Jo, hvad får jeg? Ja. Det får pikvarer. Oh, det er rigtig godt. Ja. Sagde du, I fik pikvarer? Jeg tror, det er fanget ned i Fredericia Pavlen dernede. Det ved jeg ikke. Det er pikvarer. Jeg kunne godt trække til pik. Vi finder noget pizza på den lokale Joy's Pizza. Ja, det er godt. Kan I have det godt? Hej, hej, skal du. Tak. Hej. Hej, hej. Ja, det er Annie. Ja, det er Annie. Vi ringer ned fra dyreklinikken. Vi har fundet en kat, hvor der har opsporet, at det er deres kat. Vi vil bare gerne vide, om den skal graveres, og om de ønsker en gravsten. Og hvor vi må... Jeg har ingen kat. Nå, men der står, at vi har fundet et register, at det er deres kat. Og vi vil vide... Jeg har aldrig ejet en kat. Nå, jamen så ved jeg ikke. Der står i hvert fald på deres adresse. Så vi vil vide, hvor vi skal sende regningen hen. Ja, han er i hvert fald ikke til mig. Nå, jamen der står, at det er deres kat i den adresse, de kommer fra. Og deres telefonnummer, men det kan da godt være, at det er en tidligere... Nej, det er ikke til for, det er min søn.
Hvad er du snakker om? Jamen, vi har fundet en kat, som hvorpå vi har indset, at den kommer på jeres adresse med jeres nummer. Men det kan jo selvfølgelig godt være den tidligere ejer, der har haft en kat, som bare var stukken af. Jeg tror ikke, der har været noget tidligere ejer her, hvor min mor bor. Nå ja, altså, det skal jeg ikke kunne svare på. Vi har bare fundet en kat, hvor at nede fra dyrklinikken, og så ser vi selvfølgelig på, hvem der ejer den her kat. Og, jamen, der kommer både deres adresse, og, eller deres mors adresse og deres telefonnummer på. Men det kan selvfølgelig være en meget stor fejl i vores computer. Jeg har haft en kat de sidste 15 år, i hvert fald. Hun har godt nok haft en kat på et tidspunkt, men det er over 15-20 år siden, det var dengang jeg var knægt. Nå, jamen så kan det selvfølgelig. Og nu er jeg 15 eller 50 år, nu er jeg næste måned. Nå, jamen vi sidder også og tænker på, hvis vi nu skal begrave den, hvordan skal vi kunne... Nå, altså vi kan jo ikke sende regningen til nogen, der siger, at det ikke er deres kat jo. Nå, så brænden lort. Det vil da være synd. Det er jo en... Men selvfølgelig, når den er død, så mærker den det jo ikke alligevel. Nej, det er jo det. Nej, det er jo... Nå, jamen... Altså ikke for at sige noget ondt om dyr, men altså... Alt muligt, så er der ikke nogen, der kommer til at savne den, i hvert fald ikke herfra. Nå, nej, det kan da være, at de taler rigtigt. Det skulle jeg måske sige til de andre nede på arbejdspladsen her. Ja. Nå, jamen, vi siger mange tak for at selvfølgelig undskylder vi for den ulejlighed, men der stod jo bare... Den kunne da blive udstoppet. Ja, så. Den kunne da blive udstoppet. Hvad fanden skal bruge det til? Jeg har aldrig haft en kat selv, siden jeg var knæ. Var det noget med en udstoppet kat, måske? Nej. Hvad fanden skal bruge det til? Ja. Nå, jamen, du må undskylde lejligheden. Godt, tak for det. Okay, hej.